20 år. Du holder dig godt. Men I har fået lidt rynker. Men skid med det. Vi har ikke Allan med i aften, derfor holder vi ham op på en iPhone her. Han er ved at føde mig. Han er faktisk ved at få en knejt her. Lige nu derfor har han så mange hårde ord ved. Men det der handler om, det er faktisk kvindsleder. Ja. Vi spillede første gang i 2005, tror jeg det var. 5 tror vi, at det var. Det kunne faktisk også være i 2003 eller 2004. Og mange tandlægeregninger senere, fordi at kulissen har altid været ret vildt, når vi har spillet her og banket mikrofonen op i tænderne på os. Men det har været en del af det dejlige shows.